Mikkel. Ja. Jeg har den. Ja, jeg har, siger jeg. Ja. Det siger jeg også. Jeg troede, du sagde, du har. Ja. Du har. Det var det ikke også det, jeg skulle sige. Ved du hvad, jeg skulle sige, jeg har, eller hvad? Og så har du den. Det giver sgu da ikke mening, Rasmus. Føler du dig klog? Det burde du i hvert fald ikke. Hvorfor er det, vi godt tager det her? Rasmus, du burde lave din fredagsvideo, ligesom vi gjorde med LOL. Ja. Altså, det jeg kan gøre et afsnit. Ja, det er lige meget. Fredagsvideo på en lørdag. Ej. Rasmus, skal nu væk, man. Nej, det er jo lørdag i dag. Ej, Mikkel. Jamen, så skub den hen til dig. Det er godt, du er der. Mikkel, alle de sjove ting, vi har lavet. Alle de sjove ting, vi har lavet i ranking, og så har vi kommet. 360 grader vision. Jeg fløj, prøv at se, Rasmus, er du ikke stolt? Prøv at se, jeg kommer flyvende. Det var kun sådan lige over jorden. Ja, men altså. Jeg fløj stadig, det tæller. Og jeg har den. Okay, eller sådan noget. Fordi jeg scorede ikke, og de scorede ikke på os. Ej, Mikkel, nej Mikkel! Ej, oh my god! Du spørger optag på spiller, så laver du til et fredagsvideo. Lol. Så ikke tænke på det? Oh jeg tror, my det skal god. selv. Mikkel, kom her. Mikkel! Hvad? Jeg prøver at skubbe til dig. Men Rasmus, synes du ikke, det er en god idé? Mikkel, jeg skulle lige sende mig på det sidste. Ej, ja, lad... Kom nu. Ja. Jeg gør det. Ej, skal jeg gøre det? Ja, jeg gør det. Ej, nej. Nej, det var faktisk ikke meningen, Mikkel. Mikkel. Oh my god, det er dårligt, Rasmus. Mikkel, du ved godt. Ej, Rasmus. Han sagde mig, Mikkel. Han sagde mig i overtime. Og jeg ved det. Hvorfor bliver du tilbage, Mikkel? Hvorfor skruer det nok? Altså, det kunne være sjovt, hvis Ej, overtime allerede. du har. Mikkel, jeg skal huske at optage det her efter overtime. Fordi at Altså, optag det. Så rammer sådan noget, eller hvad? Ej, ham jeg. Ja, ham sgu. Jeg skulle imponerende, Rasmus. Ej. Nej. Kan du godt lide tysk? Jeg kan det ikke. Agulaga. Det er mit spansk. Somos God. España ganamos. Det er det eneste spansk, jeg kan. Nej, ja, det er faktisk det. Mikkel, jeg tror faktisk, de skruer nu. Oh my god, nice. Det er faktisk det eneste spansk, jeg kan. Kan du mere spansk, end jeg kan? Ja, jeg sagde lige nu. Var det rigtigt? Nej. Okay, det tænkte. Skulle det være det? Somos España ganamos. Og ja, det er rigtigt, det jeg siger. Det var vores kampråb her i fredags. Ej, hvor er de dårlige, mand. Ej, hvor er du også dårlig. Hvorfor jeg lagde den ned til dig? Ej. Det var se, det var meningen. Yay. Altså, jeg kunne jo ikke score på den vinkel, vel, Rasmus? Altså, hvordan vil du have, at jeg skulle score på den der Hvor er måde? han så sur? Nej. Kom rigtigt. Nå, er du klar til at... I siger 3, 2, 1. Hvad ligner han lidt? Et bulldog med hår på. Ja. En bulldog med hår på. Fuck. Oh, nice. Ej. Ja, det var lidt sådan der, jeg snakkede om. Ja, det var faktisk. Oh my god! Oh god! Ja. Jeg tror, det var det, jeg meldte til X. Nej, til Opera. Opera. Og især når du spiller. Jeg ramte dig. Mikkel, prøv lige at synge lidt mere nu.
Jeg sagde, du behøver ikke sige undskyld. Det er helt fint, Rasmus. Jeg overlever. Ikke. Der var du. Jeg fik min pose. Oh my. Det er okay, Rasmus. Jeg ved godt, du er dårlig. Du behøver ikke sige det. Jeg fik ikke boosten, det er det der problem. Ja, så siger vi det, Rasmus. Den bedste tid, nej. Den bedste ting ved rugby, det er nok, at man kan springe andre ned. Eller springe andre i luften. Halkuka. Agiliga. Ultimate. Du. Ej, jeg blev skubbet. Jeg gider ikke mere. Farvel. Aldrig. Det var det skubbet sådan der. Mikkel, kom nu. Nice. Jeg ved det godt, man. Jeg er bare så god. I forhold til dig i hvert fald. Jeg ved det godt, man. Jeg er bare så god. Godt ramt. Jeg ved det godt. Jeg er bare den bedste. Det er anden gang, jeg springer. Du scorer, Rasmus. Hvordan fuck er det muligt? Det er så... Altså... Jeg vil sgu aldrig... Hvor langsomt den kører. Jeg vil sgu aldrig score på den måde, mand. Nej. Det er det værste mål, jeg nogensinde har set. Men kom så. Go! Boom! Mikkel. Det er der, du tager den. Ja, så der er mål. Oh my god. Ej, det var på 2 Jeg spurgte, om jeg er berømt nu, fordi jeg var halvt på dig. Kan du ikke lige skrive min YouTube-kanal ind? Er det, jeg skal tjekke? Nej. Nå, du har. Okay. Det er 2 pros, det er jo easy det her. Det kan lige så godt bare sove. Ja, så godt. Det er nice. Jeg er ikke... Så! Men Mikkel, hvad giver en bil plus en is? En isbil. Nej, en bil is. Oh my god. Det er rigtigt. Mikkel, ved hvad jeg gør med sådan nogle, jeg ikke kan lide. Hvad? Hvad gør du? Jeg kan godt vide, hvad du gør. Jeg vil gerne lige... Redder du bolden? Ja, nej, det var... Nej. Nej. Det jeg gør med dem, jeg ikke kan lide. Det er, jeg kan skrue